Vi skal prøve at se på en reeksamen fra 2011, hvor opgaven handler om komplekse tal. Og ideen er, at vi får givet det her komplekse tal W ved det her udtryk. Og så skal vi så finde den reelle del, den imaginære del og absolut værdien af det her. Og derefter så skal vi opskrive W på polær form. Så det kan vi prøve at give os i kast med. Jeg starter lige med at skrive udtrykket over. Godt. Det første problem, vi løber ind i, det er, at den her del af det komplekse tal, den er på en vis, der er til at håndtere, nemlig på kartesisk form. Men det her, det kan vi ikke umiddelbart omskrive til noget på den her form. Så derfor skal vi have omskrevet den her brøk, og det kan vi gøre ved hjælp af et lille trick, nemlig ved at gange med den komplekse konjugerede til nævneren, og så vi tager lige mellemregningerne for sig selv, og så kan vi indsætte resultatet herop. Så vi har 3 minus 2i delt med 2 plus 3i. Godt. Den her brøk, der er problemet, at vi både har reelle og imaginære værdier nede i nævneren, og det vil vi gerne slippe af med. Derfor ganger vi nævneren med den komplekse konjugerede af nævneren. Den ser så sådan her ud. 3 minus, eller 2 minus 3i. Og det ganger vi også med i toppen, fordi så ændrer vi ikke værdien af hele brøkken. Men vi får ændret det, der står nede i nævneren til at være et komplekst tal, til at være et reelt tal, nemlig størrelsen af den her hjernen. Men det kommer lige af sig selv. Hvis vi sætter på en fælles brøkstreg, og så ellers bare ganger igennem, så har vi 3 gange 2. Vi har 3 gange minus i. Eller 3 gange minus 3i, så det bliver minus 9i. Vi har minus 2i gange 2, så minus 4i. Og så har vi minus 2i gange minus 3i. Minus gange minus, det er plus. Og så har vi i gange i, det er minus. Så det bliver så minus 6. Sådan her. Og så mangler vi bare at få regnet nævneren igennem. 2 gange 2, det er 4. 2 gange minus 3i, det er så minus 6i. Plus 3i gange 2, det er også 6i, bare med plus foran. Og så har vi 3i gange minus 3i. Så i gange i, det giver et minus. Og endnu et minus her, så er vi på plus. Så er vi plus 9. Og så er det ellers et spørgsmål om at få regnet de her ting sammen. Og så må vi se, hvad det giver. Det her, det giver 6. Vi har minus 6 herovre, så de går ud med hinanden. Så har vi minus 9i og minus 4i, så det er minus 13i. Og så det, der står tilbage her, det er 4 plus 9, det er 13. Og så har vi minus 6i plus 6i, det går ud med hinanden. Så alt i andet, så ja, så her har vi 13, der går ud med 13, og så ender vi med din minus i for den størrelse her. Det vil sige, at W nu ser ud på den her måde 7. Det er da utroligt, som jeg hele tiden beskriver det som z. Og nu skal jeg lige passe på, fordi værdien af den her brøk, den var minus 1. Og så var der minus foran her, så det ender med at blive plus. Og så ender vi med at have 7 plus 5i. Og det er så vores kartesiske udgave af W. Så i opgaven står der, at man skal finde den reelle del, og den imaginære del og absolut værdien. Og det vi har her, det er den reelle del. Det der er her, det er den imaginære. Og hvis man skulle skrive det sådan helt direkte, jamen så vil den reelle del af W
er værdien 7. Og den imaginære del, og så W, vil så have værdien 5. Fordi så tager vi den der i-værdi af. Og det sidste, der bliver b til, det er størrelsen på, eller absolut værdien. Og absolut værdien, det er egentlig bare et spørgsmål om længden. Og hvis vi lige kalder absolut værdien for r, så kalder der et r i anden er lige med den reelle værdi af w i anden plus den imaginære værdi af w også i anden. Og det er faktisk bare Pythagoras, vi skal ind og bruge. Hvis vi tegner w ind i det her komplekse plan med reelle akse og imaginære akse her, så vil den komme til at ligge på en værdi herude på 7 og værdi på 5 her, og så ligger w her. Og det, der så er absolut værdien, jamen det er, hvor langt ligger w så fra centrum. Og så kan vi se, jamen det er den her sidelængde i anden plus den her sidelængde i anden. Og det er også det, vi ender med her. Så hvis man rykker lidt rundt på det her, tager en kvadratrod på begge sider, så ender man med, at r er lige med 5 i anden plus 7 i anden. Og det kan vi selvfølgelig skrive lidt om på. Fordi 5 i anden, det er 25 plus 49, der er 7 i anden, så ender vi så på 74. Og det er så den mest præcise værdi, vi kan give for r her. Hvis vi vil, kan vi selvfølgelig prøve at regne den numeriske værdi af den her ud. Det kan vi også lige lade matematikere gøre. Så, nu er den del af opgaven løst. Det vi mangler, det er at skrive w på polær form. Og så godt. For at kunne skrive noget på polær form, altså hvor vi gerne kunne skrive w på den her form, med r gange og så en eksponential funktion, og så i komplekse værdi, og så gange en eller anden vinkel, theta, så har vi faktisk allerede bestemt den her r-værdi, fordi det er den absolute værdi af det komplekse tal, altså den her kvadratrod 74, der skal stå her. Sådan der. Og vinklen herover, det er den vinkel, der ligger hernede, hvis man måler den i radianer. Og den er sådan lidt mere bøvlet at få fat på. Men den kan vi eventuelt også bare hive ud fra Mathematica. Men en måde at gøre det på, det er at gå ind og se på, hvad er tangens til den trekant, der er her. Prøv lige at tegne den op hernede. Vi har en trekant, der har en sidelængde på 7 her, og en på 5. Og så theta hernede. Det vil sige, at tangens til theta må være det samme som den her sidelængde, altså 5, delt med den modstående side, delt med den hostliggende. Altså i det her tilfælde 5, delt med 7. Og hvis vi så skal finde theta-værdien her, så er det så tangens i minus første, og så til 5 syvende del. Skal der stå. Sådan der. Yes. Og så vil vi så få en værdi ud. Det kan vi lige prøve af, det hele i Mathematica. Så jeg skal egentlig bare lige op til starten af opgaven, så jeg kan se, hvordan det komplekse tal er defineret. Og så skal vi have startet en notebook og gjort skriften så stor, at der er chance for at læse den. Så først så taster jeg bare w-værdien ind. Og ja. Sådan der. Og så er matematikken rigtig praktisk, fordi den regner bare værdien ud med det samme. Så hvis vi har tastet rigtigt ind her, så får vi også tallet skrevet op på den kartesiske form hernede. Rigtig praktisk.
Så kan vi så bede den om at finde den reelle del af W, den imaginære del af W og eventuelt den absolutte værdi. Jeg ved ikke helt om abs er nok til, at den kan finde ud af det. Det kunne den godt. Så her får vi den reelle værdi, vi får den imaginære værdi, og så får vi den absolutte værdi. Og det kunne jo være, at vi gerne ville have det som nogle tal, der var til at forstå. Så vi beregner lige en numerisk værdi af det. Og så får vi, at længden er 8,6. Og det vi egentlig mangler nu, det er vinklen ud til den. Og den kan vi lige prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad den hedder. Jeg mener bare, den hedder argument, eller AAG. Men der er i hvert fald en, der hedder ark hernede. Og ark til z, det giver argumentet af det komplekse tal z. Så det sidste, vi egentlig skal have fat i, det er argumentet her, som er arcos tangens, eller tangens i minus første til 5 syvende del. Det har vi også set tidligere, så nu mangler vi egentlig bare at have det rigtige tal her. Og så kan vi skrive løsningen op. Og så kan vi så skrive, at nu skal jeg lige have lov til at skrive her. W er lige med kvadratrod 74 gange med eksponentialfunktionen af 0,6202 i. Og det vil så være det samme som den kartesiske udgave, som vi havde beregnet tidligere.